Ja, og emnet i bogen om insulin, der er så 3 figurer, som I kan se her, og dem vil jeg så lige forklare. Den første figur her, den viser sammenhængen mellem glukosekoncentrationen i blodet og insulinkoncentrationen i blodet. Og man kan se, at når man får mere glukose i blodet, altså at glukosekoncentrationen stiger, så stiger insulinkoncentrationen også, fordi insulin er med til at fortælle, at glukosen skal nedbrydes. Og der kan man så se, at hen over en dag, der kan man, så jo mere glukose der er i blodet, så vil der også være mere insulin i blodet, da der så er mere brug for at få nedbrudt maden og kulhydraterne. Og så den næste figur her, den viser hvordan glukosen så kommer ind over en cellemembran, altså sådan ind i cellen. Og det er insulin, der det sender nogle signaler til en glukosetransportør, hvor der sidder glukosereceptor, som så trækker glukosen ind på den anden side af cellemembranen. Og insulin sender så også signaler ind i cellen, så cellen ved, at den skal nedbryde glukosen. Og den sidste figur her viser så, hvordan insulin det bliver dannet. Man starter med kromosom 11, der sammen med et stykke af den, der så bliver kopieret, som i proteinsyntesen, og så, det er så mRNA, og der har man så et stykke både til A, B og C stykket af insulin, og der bliver så dannet pro-insulin, som der hænger sammen både, som der bliver dannet af ribosomerne inde i cellen, og så har man så pro-insulin, der både består af A, B og C stykket, men man skal egentlig ikke bruge C-stykket til noget i insulin, så det bliver kottet af, og så har man A og B stykket, som er det endelige insulin.